at man prøver at lukke sig ind i sig selv. Prøver at komme ind i sin zone, hvor man ligesom koncentrerer sig om det, man skal, altså skyde. Koncentrerer sig om trådkors og koncentrerer sig om aftræk. Center. Det vi har her, det er en den danske finskytterrifle lang. Det er en 12-7 eller kaliber 50 rifle lavet i England ved Accuracy International. Den hedder AX50. Den vejer 18 kilo, og lydanvejen alene vejer 3 kilo. Riflen er en antimateriel rifle. Den bruges mod køretøjer, biler, materiel. Den her er en bolt-action rifle, hvor en del andre 12-7 rifler er semi-auto, det vil sige, at den genlader efter hvert skud. Når den er bolt-action som den her, så er den mere præcis end semi-auto. Og det er jo det, der i sidste ende gjorde, at man valgte den her model. Vi har to typer ammunition til riflen. Vi har en sprængnat-patron som den her, hvor projektilet, når den rammer, deler sig i omkring 20 stykker. Og så har den en fosforladning i, som har en brændstiftende virkning. Riflen er indkøbt efter de erfaringer, vi har fået i Afghanistan. Det vil sige som middel mod de her pickup trucks med alle mulige våbensystemer bagpå, tunge maskinegevær osv. Og så er den indkøbt, så man har mulighed for at holde de her IED-ulækker længere væk fra FOPS'ene. Det vil sige, at man kan nå længere, og så kan man nå IED-ulækkerne længere ude fra lejrene. Sniper er den engelske version eller betegnelse for en fin. Det er det samme. Og når vi er udsendt og snakker med englænder, så bruger vi ordet sniper.